Jeg hedder Flemming Christensen, og jeg vil gerne byde dig velkommen til Danmarks Enneagramportal. Det er et læringsunivers, hvor vi tager dig med de fire helt naturlige faser, der er for personlig udvikling. Den første fase handler om motivation. Motivation til selvindsigt. Og her vil vi gerne hjælpe dig med noget, vi kalder Next Level Talk, som er nogle optagelser, vi har lavet fra en masse kurser og workshops og foredrag, vi har lavet, hvor du sådan i ro og mag kan sidde og få sådan en times indtryk af et bestemt kursus. Vi har også lavet noget, vi kalder Next Level Podcast, som er nogle podcast over nogle meget avancerede emner i Enneagrammet. Så har vi lavet nogle interviews af mennesker, som på en eller anden måde har lyst til at give dig et puff til din selvindsigt. Så vi har lyst til at sætte et spejl op foran dig, så du kan få en mulighed for at se dig selv tydeligere. Måske kan vi sætte lys på noget, du ikke selv har lagt mærke til før. I gamle dage havde vi enagramhæfter, det vi kalder minihæfter, som vi solgte i trykform. Dem har vi nu konverteret, og de ligger også inde på den her portal til dig. Næste fase, det er acceptfasen. Og det er der, hvor du bliver nødt til, hvis du vil igennem alle faser, at acceptere noget om dig selv. Det kan være, at du skal acceptere, at du fylder for meget og har glemt at lytte til folk. Det kan være, at du har opdaget, at du fylder for lidt og burde lære at tage noget mere plads. Men uanset hvad det er, du skal acceptere, så vil vi også rigtig, rigtig gerne hjælpe dig der. Vi har designet noget, vi kalder Next Level Circle, som er en workshop, et fysisk sted, hvor du kommer til at møde andre mennesker, hvor du kommer til at arbejde med ting, som andre mennesker også er interesseret i, ligesom dig. Dem mødes du så med 6 gange hen over året, og vi har også lavet noget, vi kalder en Next Level Plan, som er en personlig udviklingsplan, som bliver dit lille spejderhæfte, hvor du efterhånden, som du arbejder igennem de her circles, og efterhånden, som du arbejder igennem de her faser, bliver klogere og klogere på dig selv, får sat spejlet op, går på opdagelse noget, og hvor du sådan stille og roligt kommer i læringsmode. Fordi efter at have opdaget det, du skal acceptere, så ryger du ind i den næste fase, som er læringsfasen. Her der skal du gå og øve dig, her skal du praktisere ting, her skal du have sådan, lave nogle eksperimenter i hverdagen. Her har vi også designet nogle værktøjer til dig. Vi kalder dem Next Level Workshops, som er specifikke værktøjer, som hjælper dig med at træne det, du gerne vil træne. Vi har også lavet nogle webinarer, som arbejder med det at være et lærende menneske som voksen. Og vi har også lavet, vi har designet et helt coaching-koncept, vi kalder Next Level Coaching, som er for dig, der har lyst til at sætte lidt mere strøm til processen. Så det går der nok noget tid med at gå og lære og øve sig og lave nogle eksperimenter. Stille og roligt, så vil du arbejde op i den næste fase, som hedder integration. Integrationsfasen, det er der, hvor det bliver helt naturligt for dig at være nysgerrig og lyttende, hvis det er det, du skal lære. Eller helt naturligt for dig at tage noget mere plads, sige fra over for ting, der ikke er gode for dig, og sige ja tak til ting, som er gode til dig, hvis det er det, du skulle lære. Så oppe i integrationsfasen har vi også lavet nogle værktøjer til dig. Vi kalder et af dem for Next Level Community, som er en årskonference, hvor du mødes med en masse spændende foredragsholdere og også en masse dejlige mennesker, som vil udfordre dig, vil bringe nogle emner op, som du skal tage stilling til. Vi har også lavet et koncept, der hedder Next Level Journey, som handler om, hvordan laver du passioner i dit liv? Hvordan udlever du dine passioner, i stedet for at lave projekter? Altså, hvordan lytter du med hjertet til det, du virkelig, virkelig, virkelig skal bruge dig selv til? Og endelig har vi lavet noget, vi kalder Next Level Contribution, som er et årligt koncept, hvor vi gerne vil gå ud og give noget videre til nogen, som måske ikke lige har de samme ressourcer som dig selv, men som på en eller anden måde er et sted, hvor du kan sætte din gave i spil. Så hjertelig velkommen til Enneagrammet Next Level, Danmarks Enneagramportal.